videre. Hvordan var det at spille fuldtid for Hvidovre? Det var dejligt. Det er noget, jeg ikke har gjort i længe, så det var rigtig dejligt at få en 90 minutter i benene. Hvorfor beslutter du at forlade Horsens og en kontrakt der, og så tage til Hvidovre? Jamen, det har jo noget at gøre med netop det med de 90 minutter der, og få noget, hvad kan man sige, kontinuitet i spilletiden, og bare det hele som fodboldspiller også, at jeg følte, at jeg lidt gik i stå over måske, så følte jeg, at det var tid til at lave en ændring. Det betyder også en anden hverdag. Kan du ikke prøve at beskrive, hvordan foregår en dag, når man er på heltid i Horsens, en træningsdag? Nå ja, men derovre så er det jo, så møder man jo ind klokken 9 der om morgenen. Og så har man nogle diverse morgenmøder, og så har man så en time for sig selv, hvor man kan lave noget op i styrkerummet, eller hvad man nu vil. Og så træner man så en halv 11 derovre, ikke? Hvor man så er færdig en 1-2 tiden, og så har du sådan set dagen foran dig til, ja, hvad du nu vil lave. Hvordan er det for en ung mand så, når klokken er blevet 2, og man bor langt væk fra der, hvor man er vokset op, og skal få tid til at gå? Ja, men det er netop det jo, og jeg har altid været vant til at have dem, jeg har kært rundt om og tæt på, så det var lidt en tilvænningsproces derovre også, i hvert fald at finde noget med, som man kunne lave, sådan, så man ikke bare sad på sofaen hele dagen og bare var isoleret. Så det var i hvert fald noget, man skulle vende sig til. Og så er du kommet tilbage til en hverdag, hvor du træner i princippet 4 gange om ugen fra kl. 16. Det er jo, det har du prøvet før, men det er jo, kan du vente til det? Ja, men så er det igen, ja. Så er det en tilvænningsproces. Så er det nu, at så står man op om morgenen, så har man ikke noget at lave. Ja. Kontra det derovre. Så ja, så er det igen, at man bare skal ud og finde noget, som man kan lave, og så bare tage den derfra. Det synes jeg har været fint nok. Og ja, som du siger, så har jeg prøvet det før, så det er okay. Kan du give et bud på forklaringen på, hvordan Hvidovre kan klare sig så godt på deltid imod stort set heltidsklubber? Hvis jeg skal kigge sådan, ja, teoretisk, så er det jo bare, at det er et hold, som hele tiden er bygget på, og det er også et hold, som hvor meget går igen fra dengang jeg var der, i hvert fald for eksempel trænermæssigt, og bare hele, ja, hvad kan man, ja, setupet, men at man hele tiden har bygget på derfra, man har haft en rigtig god base for hele tiden at bygge de ekstra ting på. For ja, der er ikke nogen tvivl om, at der er stor forskel fra, at der er smuttet til, at nu er jeg kommet tilbage, i hvert fald sportsmæssigt, hvor man hele tiden har haft den her base, som har været virkelig stærk. Kan du prøve at forklare, er tempoet højere, eller hvordan giver det så udtryk, at det er gået frem, siden du var? Ja, men det kan man se på for eksempel tempoet og til træninger, hvor folk de virkelig også nu føler, at de har noget at spille for. Så er det naturligt, at man så også vil give den ekstra procent der. Og det er også en god blanding af erfarne spillere, som har prøvet en masse ting i deres karriere allerede, og så en gruppe unge, som er sultne, men også har prøvet lidt, og som også har spillet med i noget tid. Så jeg tror, det er den der gode blanding der, og man hele tiden har holdt fast på grundværdierne. Du blev skiftet ind i den første hjemmekamp. Hvordan føltes det? Der var jo nogen, der fulgte dig der. Ja, altså det var dejligt at være tilbage, og så var det bare dejligt, at man føler sig hjemme igen på en eller anden måde, fordi det er også her, hvor jeg kom op gennem min seniorkarriere. Og så havde jeg noget familie med på tribunen igen, hvor det så er nemmere for dem at komme og kigge, end det har været over i, nu vil jeg sige det mørke Jylland, men derovre i hvert fald, ikke? Så det var dejligt. Du var med til at rykke op med Horsens sidste år. Du var først med i kampene mod Hvidovre, jo. Hvad var det, Horsens havde, som gjorde, at det blev til en oprykning? Jamen, det der gjorde det var, at
igen også af mange erfarne spillere, som har spillet en masse Superliga-fodbold, og som vidste, hvad det ligesom, hvad der skal til for at vinde kampe. Og at det er meget marginalerne, som spiller en rolle, især når man skal rykke op, og hvor ja, marginalerne kan betyde alt, om du får 1 point, eller 3 point, eller 0 point. Og det så vi så sent som ja, mod Hillerød, hvor vi så lukkede et sent mål ind, hvor det er bare de marginaler, der tæller, når man så skal kigge helt opad. Så ja. Okay.